På næste fredag er der premiere på den nye danske film Et knækket liv. Et knækket liv er allerede før premieren blevet op til at være en af 90'ernes mest banebrydende danske ungdomsfilm. Go fik lov til at være med på filmoptagelserne, og vi tegner her et portræt af instruktøren Benjamin Arnskov. Altså, at arbejde sammen med Benjamin, det er utrolig krævende, fordi han stiller nogle store, store krav. Men man må sige, at Benjamin er en meget, meget unik dansk instruktør. Han har et eller andet sådan helt underfundigt, som man ikke finder hos nogen andre danske instruktører. Ja, altså grundlæggende set, så tror jeg nok, at min største force som instruktør, det er, at jeg har ligesom, jeg har den der evne til at, til at formidle mine idéer videre til skuespillerne, ikke? Altså, du ved, det er ikke altid, der lige findes ord for de følelser, de stemninger, som man prøver at skildre i filmen, og som man gerne vil have ud igennem sine skuespillere, ikke? Og der tror jeg altså nok, at der er jeg sgu ligesom, det er jeg ret god til ligesom at gøre det, ikke? Jamen Hassan, jeg har sgu da ikke været mig selv siden den dag folkene fra Medista-klanen tog min temperatur, vel? Kort! Åse, prøv at høre, det var skide dårligt det der. Det var, altså, det var slet ikke sådan, jeg ville have det. Du vil gerne have den her rolle, ikke? Så skal du ligesom prøve at leve dig ind i, altså, du skal prøve at være den her person i filmen, det forstår du godt, ikke? Det skal være meget mere sådan, du skal være mere... du skal være mere sådan agtigheds... Lidt henkastet måske, sådan der? Nej, for helvede, Åse. Slet ikke henkastet. Det skal være meget mere afslappet, nonchalant, ligeglad. Ja. Altså, prøv at være sådan fuldstændig aldeles henkastet, når du siger det, ikke? Forstår du det? Ja, jeg godt... Action! Jamen, Hassan, jeg har sgu da ikke været mig selv siden den dag folkene fra Medista-klagen... Godt! Prøv at høre. Du er håbløs. Jeg bliver nødt til at finde en helt ny stil med det her. Det jeg gerne vil have. Okay, kender du den her? Do you really want to hurt me? Det er Culture Club. Den er jeg med på. Nej, det er ikke Culture Club. Det er ham der feminin fra Boy George. Kender du ham? Ja. Okay, jeg vil have den som Boy George. Action! Jamen Hassan, jeg skulle da ikke... Vær mig selv siden den dag folkene fra Medista-klanen tog min temperatur. Nej. Prøv at høre, det er simpelthen... Når jeg siger, du skal være Boy George, så siger jeg ikke, at du skal synge din replik, som om, at det var en sang. Det er jo ikke en musical, vi er ved at lave, vel? Nej, men det er bare noget... Da vi kom i morges, sagde jeg så, hej, vi skal lave en musical. Det sagde jeg jo ikke, vel? Det er ikke en musical. Når jeg siger, du skal være Boy George, så mener jeg, at du skal være Boy George. Du skal leve Boy George og ånde Boy George. Du skal være ham. Forestil dig, du er en dreng. Du lever i 80'erne. Jeg er boy. Du er boy. Du er lidt småtyk, og du vil gerne være en pige. Action! Jamen, Hassan, jeg har sgu da ikke været mig selv siden den dag folkene fra Medista-klanen, de tog min temperatur, vel? Cut! Ved du hvad, Åse, det var skide godt, det der. Det beholder vi. Altså, som jeg også var lidt inde på tidligere, så er det hårdt at arbejde sammen med Benjamin, fordi han presser simpelthen en til det yderste. På en eller anden måde synes jeg godt, man kan lave et billede, hvor man ligesom sammenligner det der med at arbejde sammen med Benjamin med en fødsel, ikke? Fordi det er en meget, meget hård og smertefuld proces, og man presser ikke helt til det yderste. Men så kan man sige, så er der også en forløsning, som er kæmpe, kæmpe stor, ikke? Og hvor man så simpelthen står med noget helt unikt og fantastisk. Okay, prøv at høre, Åse. Nu vil jeg virkelig have, den her replik, den kommer ud til publikum. Den skal igennem det lærred, ikke? Så du presser virkelig den her gang alt, hvad du kan. Action! Jamen Hassan, jeg har sgu da ikke været mig selv siden den dag folk med fra... Medista-klanen tog min temperatur. Cut! Prøv, det var skide godt, det der. Altså, det jeg synes...
som skuespiller, der er mest spændende ved at arbejde med en instruktør som Benjamin, det er nok, at han er meget krævende. Han kræver faktisk, at man render rundt med et persongalleri ind i hovedet. Okay, vi går videre. Ebbe, er du klar? Ja, jeg er klar. Okay. Action! Åse, vi havde så meget sammen, men når jeg ser tilbage på vores liv nu, efter alt, hvad du har været igennem, så er det ligesom, at medisterklanen har gjort en smuk drøm til et grimt og hæsligt mareridt. Cut! Ebbe, prøv at høre. Det var ikke specielt godt. Nej. Det var mere det, jeg vil kalde rædselsfuldt skuespil. Okay, jamen, du vil have noget lidt andet, så... Ja, altså, du, kan du ikke prøve at være sådan lidt mere... Altså, kan du ikke være mere Flemming Jensen-agtig? Jo. Action! Åse, vi havde så meget i vores liv, altså selv fordi, ikke? Og så, men så, Marit, men nej, igennem, det vi var igennem, ikke? Det vi var igennem, og så til sidst, så, medisterklanen. Cut! Jamen, der er mange, der har sagt det der, altså det der med, at der laver film med mig, det kan sammenlignes med en fødsel, ikke? Altså filmprocessen. Altså personligt, der sammenligner jeg mere filmprocessen med, altså det er mere noget med at... Det kan sammenlignes med at lave en lort. Så det er ligesom, du sidder og du presser og presser, ikke? Og så kommer der bare en skidestor pøle ud af røven. Det var alt fra Gramsespektrum for i dag. Vi ses i næste uge.